Det er godt, du siger det. Jesu tid, hvor Gud bruger Israel som hele rammen omkring Jesu liv. Og det skal vi se et eksempel på nu. Og jeg har valgt at, vi kunne tage, han har sagt, en hvilken som helst afsnit i evangelierne, for det er jo det, de handler om, ikke også? Men jeg har valgt et afsnit ud, som for mig har fået meget stor betydning, fordi jeg synes, det er så stærkt. Og et afsnit, hvor den jødiske baggrund virkelig hjælper os til måske at opdage nogle nye ting. Det er meget kendt afsnit i Bibelen, Lukas kapitel 7, vers 11-17, som handler om enkens søn fra Nain. Det er også et ret kort afsnit. Men vi skal prøve at arbejde lidt med det, og så se, hvordan Gud også der bruger Israel til at tale til os. Og åbenbare sig for os. Og nu er det så tilpas kort et afsnit, så jeg havde faktisk tænkt, at vi skulle begynde med at læse det. Det er bare lige sådan nogle få vers. Så lad os lige læse det sammen. Og så lad os prøve at gøre det, som... det er altid lidt vanskeligt, når vi skal læse et afsnit i Bibelen, som vi kender rigtig godt på forhånd. Fordi så kan der godt ske det, at når man går i gang med at læse, ikke også? Vi ved jo, hvad der kommer. Overraskelsen er ikke så stor længere, vel? Det er ikke som første gang, man læser en ny kriminalroman eller sådan noget, hvor spændingen driver, fordi man skal finde ud af, hvad det ender med. At vi ved godt, hvad det ender med. Og det kan gøre det vanskeligt at læse. Så lad os prøve at læse, og så prøve at lægge mærke til virkelig, hvad det er, der står. Og så skal vi arbejde lidt mere med det. Der står sådan her. Derefter gik Jesus til en by, der hedder Nain, og hans disciple og en stor skare gik sammen med ham. Men da han nærmede sig byporten, se, der blev der båret en død ud, som var sin mors eneste søn, og hun var enke. Og en stor skare fra byen fulgte med hende. Da Herren så hende, ynkedes han over hende og sagde, græd ikke. Og han gik hen og rørte ved borgen. Bærerne stod stille, og han sagde, unge mand, jeg siger dig, rejs dig op. Da satte den døde sig op og begyndte at tale. Og Jesus gav ham til hans mor. Alle blev fyldt af frygt og priste Gud og sagde, en stor profet er fremstået iblandt os. Og Gud har besøgt sit folk. Og det ord om ham nåede ud over hele Judæa og i hele omegnen. Lad os lige bede sammen igen. Jesus, den dag, der kom du til Nain. Og du har lovet at være lige så virkelig til stede hos os, også nu i aften. Tak fordi du er den samme i dag, Jesus, og du har samme enorme magt og samme kærlighed. Jesus, lad din hellige ånd virkelig gøre det stærkt og levende for os, hvordan du er. Jesus, lad os se endnu en gang et glimt af dig. Endnu en gang, som så mange gange før, Herre. Så forklar du dit ord for os, og lad det brænde i vores hjerter. Til ære for dig. Amen. Lad os allerførst lige begynde med stedet Nain. I dag, der er Nain den her landsby. En lille arabisk landsby,
der ligger oppe i det nordlige Israel, ikke ret langt fra den i dag store israelske by, der hedder Afula. Og der ligger på skrænten af bjerget bagved hedder Givat Hamoreh, og der på skrænten, eller for neden af bjerget, der ligger landsbyen Nain. I dag er det en ren arabisk landsby. Hvis I kigger godt efter på billedet, sådan lidt over til venstre, så kan I se en minaret, det er en muslimsk landsby. Der er ingen kristne, der bor ingen kristne i byen i dag. Der er faktisk en gammel kirke, som går tilbage til korsfarertiden, som er bygget, fordi det er Nain, til minde om det, vi lige har læst i den her by. Så det er Nain i dag. Men der er en lille ting, en lille detalje i geografien her, som jeg tror kan hjælpe os med at forstå noget, der er underligt i selve beretningen. Jeg ved ikke, om I lader mærke til, hvordan beretningen slutter. Efter at Jesus har opvakt den her enkens søn og gjort ham levende igen, så står der i vers 16, alle blev fyldt af frygt, og det kan man immer væk godt forstå. Og priste Gud, og det kan man immer væk også godt forstå. Hold da op. Det er ikke hver dag. Og så står der, og sagde, en stor profet er fremstået iblandt os. Det er underligt. For hvis vi tager evangelierne igennem, og så læser de mange steder, hvor vi hører om, at Jesus gør et under, helbredelse, opvækkelse af de døde, eller alle underne, ikke også, så får vi rigtig mange reaktioner, forskellige reaktioner. Hvordan reagerede folk, når Jesus gjorde et under? Og der er mange forskellige reaktioner. Men der er ingen andre steder i evangelierne, hvor vi hører lige den her reaktion. En stor profet er fremstået iblandt os. Og det har selvfølgelig givet mange overvejelser. Hvad i alverden? Hvorfor sagde lige dem i Nain det? Hvorfor sagde de ikke det samme, som alle mulige andre sagde, når de oplevede et under, som Jesus gjorde? Hvorfor lige det her? En stor profet er fremstået iblandt os. Og altså, jeg kan jo ikke vide det med total sikkerhed, vel? Fordi det må vi spørge nogle af dem om en gang, hvis vi møder dem, når Jesus er kommet igen, ikke også? Men der er nogen, der har givet et rigtig godt bud på det. Og det har noget med geografien at gøre. For Nain her ligger ved foden af Givat Hamoreh, det bjerg, som også Afula, den store israelske by i dag, ligger lidt længere henne til højre, om jeg så må sige, rundt om hjørnet. Men der er en anden by, som ligger lige over på den anden side af det her, af den her høj. Den her Givat hedder det på hebraisk. Det betyder en høj. Det er ikke et bjerg, det er det ikke stort nok til, men en høj, ikke også? Og hvis man nu forestiller sig, at man går lige tværs op over så ned på den anden side, så ligger der også en i dag lille arabisk landsby. Den hedder Shula, og oprindeligt på det gamle testamentets tid, da det var en israelitisk landsby, der hed den Shunem. Og Shunem kender vi fra det gamle testamente. Jeg er ikke sikker, at vi lige kan huske det. Det er jo ikke sådan en af de mest omtalte byer, vel ikke også? Men den er faktisk omtalt i det gamle testamente, Shunem. Kendt for forskellige ting. Kan jeg huske, da David var blevet gammel og svag, så siger de, at han skal have en til at opvarte sig, og en til at holde hans fødder varme. Ikke også? Og så ved jeg godt, alle teologer siger, at det var selvfølgelig fordi, at han skulle gå i seng med hende. Og det var det ikke. Bibelen er meget tydelig der. Der var ikke noget seksuelt. Men de sender bud rundt i landet, og så finder de en ung, smuk kvinde, som bliver ansat i det job. Hun kom fra Shunem. Så
nabobyen her, omme på den anden side af bjerget, ikke også? Jeg tror, de har haft lidt at være stolt af, ikke også? Altså, da de skulle finde en smuk ung kvinde til at tage sig af kong David, ikke også? Så var det altså vores by, der vandt her, ikke også? Jeg ved ikke helt, nogle gange har jeg en fornemmelse af, at Klaksvik og Tórshavn, der kan godt være sådan en lille smule lokal patriotisme eller sådan, ikke også? Jeg tror, der har været lidt lokal patriotisme der omkring Shunem. Men der er en anden ting, der sker i Shunem, og som får mere omtale i Det Gamle Testamente fra profeten Elisas tid. Profeten Elisa opvagte engang en kvindes eneste søn. Og kvinden boede, eller familien boede i Shunem, lige på den anden side af højen her. Nabobyen til Nain. Så jeg tror, der var flere gode grunde til, hvis der på Ny Testamentets tid har været, men lidt Klaksvik, Tórshavn her, mellem de to byer, Nain på den ene side, og så Shunem på den anden side, ikke også? Shunem! Ja, hende der pigen, der tog sig af David, vores by. Jeg i Nain, hvad er det nu, I har? Nå, I ikke engang nævnt Det Gamle Testamente. Nå, nej, det har I jo selvfølgelig heller ikke også? Og hvor var det nu forresten, Elisa lavede det der kæmpe under med at opvække et barn, en kvindes eneste søn, ikke også? Nej, det var jo hos os selvfølgelig, ikke også? Nej, hvad har I? Har I en eller anden god? Nå, nej, det har I selvfølgelig ikke. I har ingen god historie, ikke også? Der sker det ikke noget hos jer. Kan I forestille jer det? Og så kommer Jesus til Nain og opvækker en kvindes eneste søn. Og hvordan reagerer folkene i Nain? Nu har der også været en stor profet hos os. Kom bare an, I der inden for Shunem. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Jeg tror det. Vi må spørge dem en gang, ikke også? Det kaster i hvert fald virkelig godt lys over, hvis det er rigtigt, hvorfor de lige præcis i Nain reagerede på den måde. For nu oplevede de det samme, som nabobyen havde oplevet i Det Gamle Testamente. Det er nogle af de her sådan bitte små detaljer, som sådan den jødiske baggrund nogle gange kan hjælpe os til. Og nogle gange er det fuldstændig sikkert, at sådan var det. Andre gange der er der lidt gæt over det, sådan som lige her, ikke også? Men det giver i hvert fald rigtig god mening. Så Jesus er i Nain, hvor de reagerer på den her specielle måde. Måske er forklaringen, at nabobyen er Shunem, hvor Elisa opvagte en dreng engang. Den anden del af den jødiske baggrund, det er, at her i den her beretning, der kommer vi med til begravelse i Israel for 2000 år siden. Og faktisk så hører vi i Nye Testamente rigtig meget om begravelser. Om dødsfald og begravelser. Jeg tror, det er en af de ting, vi skal lægge mærke til i Nye Testamente. Vi hører meget om sygdom. Og vi hører meget om død og begravelse. Og det er fordi Ny Testamente er virkelighed. Og sådan er livet. Sådan er virkeligheden for os mennesker. Og det var den også for 2000 år siden. Og Ny Testamente er ikke sådan en eventyrfortælling, der sådan drysser rosenblade ud over det hele, og så bliver det hele lysegrønt og lyserødt, og vi glemmer al lidelsen og sådan noget. Ny Testamente er totalt livsrealistisk. Og faktisk er det jo i sig selv et stærkt budskab til os. Den verden, Jesus gik rundt i, det var en virkelig verden, ligesom vores. Og han mødte mennesker, ligesom os, med alle vores skrøbeligheder og sygdomme og selvbegravelser. Så det er ret stærkt, at Nye Testamente
på den måde ikke ligesom bare fortier det eller skubber det, som vi siger, ned under gulvtæppet, men er realistisk. Og det betyder, både fra Nye Testamentet og fra en masse andre kilder om livet i Israel for 2000 år siden, så ved vi ret meget om, hvordan det foregik ved dødsfald og begravelser. Og bare lige sådan, hvis man sådan meget kort lige skal sige det, ikke også, så ved et dødsfald, der var det almindeligt i Israel for 2000 år siden, at rigtig mange mennesker mødte op og sørgede sammen med familien og de nærmeste pårørende. Altså i hvert fald i Danmark nogle gange i dag, så tror jeg faktisk godt, folk kan blive overladt lidt til sig selv. Jeg tror måske, det er anderledes på Færøerne, men sådan var det i hvert fald ikke i Israel. De pårørende skulle ikke sidde alene i sorgen. Og vi har mange eksempler i Bibelen på det, at man mødte op, ikke også? Ved Lazarus' død, der hører vi om, at folk inden fra Jerusalem strømmede ud, for de skulle være sammen med Martha og Maria, for de skulle ikke sidde alene i sorgen. Det er helt almindeligt, og alle kilderne fortæller det samme. Så er der livet. I modsætning til rigtig mange andre kulturer, og hvad der var almindeligt rundt omkring i Romerriget og sådan noget, så blev livet behandlet med enorm stor respekt blandt jøder. Og vi hører om det en række gange i Nye Testament, både selvfølgelig i forbindelse med Jesu død, men også med andre dødsfald i Nye Testamente, at livet bliver vasket, og livet bliver salvet med vellugtende olier, og man har ligklæder, svøber livet i ligklæder og tøjstrimler. Vi hører om det gang på gang. Vi hører også om det fra de jødiske rabbinere, at det gør man. Og for rabbinerne, der blev det kædet sammen med respekten for kroppen. For i modsætning til dele af den græske religion og kultur, hvor kroppen var noget negativt, ikke også? Det var kun ånden, der var det positive, og det var så nærmest fanget som sådan, kroppen var sådan et fængsel, og det skulle man heldigvis slippe fri for. Så vidste den jødiske tradition jo, at Gud har skabt os med krop. Det er en del af det Guds skabning. Og der kommer en dag, det var flere og flere jøder blevet overbevist om, op til Jesu tid, ikke også? Der kommer en dag, hvor Gud vil opvække kroppen. Hvor det for mange grækere, det var jo dybt forfærdeligt, det var jo kætteri og sådan noget, ikke også? Fordi befrielsen var jo netop, at sjælen skulle slippe ud af kroppen og væk for evigt, ikke også? Men sådan var det ikke i jødedommen, i hvert fald i den store del af jødedommen. Der var nogen, der ikke havde fattet det, men i den store del af jødedommen, der vil der komme en opstandelsesmorgen, hvor kroppen skal opvækkes fra de døde, og sjæl og krop forenes for evigt. Og den kristne kirke, de første kristne, er enige i det. Derfor fylder opstandelsen så meget i Nye Testamente, ikke også? Men kroppen er vigtig, for det er Gud, der har skabt den, og i evighed skal vi have en krop. Bare befriet fra alle skavankerne, for de kommer fra syndefaldet. Vi skal have en krop, som Adam og Eva havde det i de første 2 kapitler. En opstandelseskrop. Ikke også? Et opstandelseslegeme. Og den tradition var ved at slå igennem i jødedommen, derfor så behandlede man livet med dyb respekt, for det var skabt af Gud, og der kommer en dag, hvor Gud vil opvække det, gendanne det i fuldkommen forstand. Så var det almindeligt, at begravelsen foregik samme dag. For det har selvfølgelig noget at gøre med vejret, ikke også? Især om sommeren, hvor det var så varmt, at man kunne ikke have lig liggende, så ville forrådnelsesprocessen gå i gang. Vi hører jo flere gange om i Bibelen, at det skulle gå meget, meget hurtigt. I Apostlenes Gerninger hører vi om Ananias, Safiras mand, som blev begravet mindre end 3 timer efter dødsfaldet, faktisk. Så begravelsen foregik normalt samme dag, hvis det kunne lade sig gøre, og det ikke var sabbat. Og ved begravelsen, der bar man så liget inden fra byen, fra familiens hus,
ud gennem byen, ud gennem byporten, hvis der var en bymur der, ikke også? Og så lå gravpladsen altid uden for byen. Og den der vandring fra huset og så ud til begravelsespladsen foregik i sådan et helt begravelsesoptog. Familie, venner, folk i byen fulgte med i det her store optog. Og det har vi lige læst her. Prøv her i kapitel 12, i kapitel 7, vers 12, ikke også? Derefter gik Jesus til en by, som hedder Nain, og hans discipler og en stor skare gik sammen med ham. Men da han nærmede sig byporten, se, der blev der båret en død ud, og så står der, og en stor skare fra byen fulgte med moren. Så det vi ser her, det er, Jesus han kommer med en stor skare, disciplene og dem, der ellers fulgte med ham, ikke også? Og så kommer de hen der lige ved Nain, og så kommer der en stor skare ud af byporten fra Nain, nemlig begravelsesoptoget. Fuldstændig som den jødiske tradition sagde, det skulle være. Fra de bibelske, fra de gamle rabbinere, de fortæller os, at det almindelige var, at man lagde livet på sådan en flettet båre, og så var der nogen, der bar det. Og af respekt for den døde, så dem, der bar båren, gik barfodet. Og så bar man båren ud, og begravelsesoptoget gjorde nogle stop undervejs ud til graven, som jo godt kunne ligge et stykke væk. Ikke også? Enten sådan, at man kunne give et hvil til dem, der bar båren, eller også sådan, at man simpelthen kunne skifte bærere, hvis der var meget langt derud. Ikke også? Og så benyttede man de her stop på vejen ud til graven, til det, som vi i vores tradition gerne holder efter begravelsen, ikke også? Sådan et begravelsesminde samvær. Måske drikker en kop kaffe, og der er lejlighed til at sige noget, måske om den afdøde, ikke også? De her taler, mindetaler, dem holdt man på vej ud til graven, når man gjorde de der pauser. Og der er sådan en lille detalje, rabbinerne siger, at der var lidt forskel på de lokale traditioner, afhængig af, hvilken del af Israel man kom fra. Hvis man kom op fra det nordlige Israel, Galilea, eller fra selve Jerusalem, så krævede den lokale tradition, at dem, der holdt de her mindetaler, ikke overdrev for meget, når de lovpriste den døde. Og så er det, man godt kan spekulere på, hvordan var det så i resten af Israel? Der var det åbenbart tilladt at virkelig smøre tyk på, når man skulle rose den døde, hvor fantastisk et menneske han var, ikke også? Så der var lidt forskellig lokal tradition. Og så var der en tradition mere. Og det var, at hvis man mødte et begravelsesoptog, selvom man overhovedet ikke kendte den afdøde eller familien eller noget, så sluttede man sig til det. Altså man stillede sig ikke bare op, og så sagde, nå, der er nok begravelse i byen i dag. Altså af respekt for det, der foregik, så sluttede man sig til begravelsesoptoget. Og det er jo faktisk det, vi ser her med Jesus. Ikke også? Jesus og disciplene stiller sig ikke bare op der ved vejkanten uden for Nain, og så siger, nå, der er begravelse i dag, vel? De slutter sig til det. Og så ved jeg godt, at så sker der noget, der gør, at så kommer begravelsesoptoget aldrig videre. De får ikke brug for at gå ud til graven, fordi den døde bliver levende igen, ikke også? Når de så kom ud til gravene, så var der faktisk lidt forskellige former for grave på Jesu tid. Men ofte, der var gravene jo en klippegrav, som vi også kender det fra Jesus, ikke også? Som var hugget ind i en fjeldside, en klippeside, så huggede man en grav ind i klippen. Og det her, det er en grav fra Jesu tid. Set ovenfra, altså ligesom sådan, ikke også? Indgangen er hernede. Indgangen var tit, jeg ved godt, på vores billeder af Jesu grav, der er det tit sådan en kæmpe stor rund sten. Det er altså meget usædvanligt. Det har det sandsynligvis ikke været. For man lavede indgangen ret lille. Selv sådan en lille indgang, hvor man sådan lige kan kravle ind igennem, ikke også? Der skal faktisk en ret stor sten.
Så huggede man en sten til, så man enten kunne skubbe hen for, eller rulle hen for, eller ligesom trykke ind som sådan en tragt ind i hullet. Fordi hele formålet var jo, at der skulle være spærret, så der ikke kunne komme dyr ind i graven. Og når man så kravlede ind der, så kom man ind i et rum, der var udhugget inde i klippen, og rundt langs kanten, der var ligesom hugget nogle steder. I den her grav, der er det bare på de 2 sider, sådan en klippebænk, som er stod inde i et rum, hvor der ligesom var klippebænke, og så var der så nogle gange ned længere ind i graven, og nogle gange kunne de så gå ind i sådan, at der var flere rum efter hinanden, som man så kunne komme ind til. Og så var traditionen på Jesu tid, at når man ved begravelsen gik ind, så lagde man liget på sådan en klippebænk med salver og ligklæder omkring, og der lagde man så liget. Og så gik man ud. Så var der en tradition, at man på 3. dagen lige gik ind i graven, fjernede stenen og gik ind for lige at kontrollere. Altså, at der virkelig var død. Altså, at man havde jo ikke alle mulige instrumenter og alt muligt, hvad vi har i dag, ikke også? Så man skulle sådan lige være helt sikker på, at det ikke var en, der bare havde koma, eller havde været besvimet, eller et eller andet, ikke også? Så man gik lige ind. Vi har faktisk en antydning af det i Lazarus, ikke også? Da Jesus kommer der, så siger de, at jamen, Jesus, vi skal ikke gå derind nu her, for altså, vi har været inde og tjekke. Det var allerede 4. dagen. Så det var det almindelige. Og så lod man liget ligge derinde i ligklæderne, og så gik man ind i graven cirka et år senere. Og så samlede man knoglerne sammen, og dem lagde man så i sådan en stenkiste her. Det her, det er stenkister fra Jesu tid. Altså ikke kister, hvor man havde et helt lig, men stenkister, der ikke behøver at være større end sådan her, hvor man så samlede knoglerne og så lagde, og man kunne lægge knogler for mange familiemedlemmer i den samme stenkiste. Og så var meningen, at de skulle blive liggende der indtil opstandelsens morgen. Den unge mand fra Nain, han fik ikke brug for hverken grav eller stenkiste på det her tidspunkt. For Jesus oprejste ham fra de døde. Men der er noget specielt i den måde, Lukas fortæller det på, som er meget, meget stærkt. Altså, vi har jo 4 evangelister. Og det betyder, at Gud har ønsket, at vi skulle høre evangeliet om Jesus, fortalt af 4 meget, meget forskellige personer. Det er det samme evangelium. Det er det samme budskab. Men det bliver godt nok fortalt på forskellige måder, hvis man lægger mærke til det. Matthæus, han er den typiske akademiker eller teolog, eller sådan, ikke også? Altså når han fortæller, altså typisk, så hele Matthæus evangeliet, det er bygget op, der er 5 store taler. Virkelig lange taler. Altså bjergprædiken, 3 kapitler, ikke også? Det er Matthæus. Altså typisk sådan en teolog, akademiker type, ikke også? Og så alt det andet, det vil putte ind mellem de 5 store taler. Og når Matthæus skal fortælle om noget, Jesus gør, så kommer det jo virkelig tit i løbet af Matthæus evangeliet, at Matthæus han fortæller, at Jesus gjorde sådan og sådan og sådan, og så går der teolog i ham, ikke? Så siger han kommer lige pludselig i tanke om, nå ja, det passer med et sted i Gamle Testamente. Og så tilføjer han, det skete, for at det skulle gå i opfyldelse, som er talt ved profeten, et eller andet i Gamle Testamente. Ikke? Og så holder Matthæus lige sådan en lille mini-bibeltime over Gamle Testamente, mens han fortæller om Jesus. Ikke? Det er typisk Matthæus. Markus, han er diametralt modsat. Hvis man læser Markus evangeliet, så kan man se, at Markus' referat af Jesu taler, det skrumper ind. Altså, det der hos Matthæus er taler, der fylder flere kapitler, enten springer Markus det helt over, eller også så får vi sådan en meget, meget, meget kort referat. Jeg tror ikke, Markus havde været her i dag. Altså, det er 4 timer på en stol. Det er simpelthen for meget til en Markus-type, ikke også? Altså, det går overhovedet ikke. Markus, der skal ske noget, og det kommer frem i den måde, han fortæller på, ikke også? Tingene, altså, jo mere dramatik, jo bedre.
Altså der, hvor der har været en ordentlig diskussion. Nogle skriftkloge, der kommer og debatterer med Jesus, og det har Markus med. Og så Jesus taler. Altså, de er jo med, ikke også? Men godt nok i forkortet udgave, må man sige, ikke? Og så, altså, Markus, han har jo et lille ord, som alle evangelisterne bruger, men Markus, han bruger det langt mere end alle andre. Det er ordet straks. Jeg ved ikke, hvad det hedder på færøsk, men ikke også? Men altså, at noget går hurtigt. Prøv at lægge mærke til næste gang, I læser i Markus evangeliet, ikke også? Så blev det sabbat, og Jesus gik straks ind i Simons hus. Og straks kom de med, altså alt går hurtigt i Markus evangeliet, ikke også? Og det er jo typisk Markus, ikke også? Der skal ske noget, det er handling, det er action. Altså, Markus vil være god til at lave en moderne film, ikke også? Hvor det hele går lynhurtigt, ikke? Man når næsten ikke at opfatte det, ikke også? Altså, han er virkelig modsætningen til Matthæus. Og så er der Lukas. Han er helt anderledes, det skal vi se lige om lidt. Og så er der Johannes. Ja, han er godt nok også anderledes, ikke? Altså, Lukas fortæller, at Maria fødte et barn, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe. Og der kommer hyrder, og der er dyr. Hvad gør Johannes? Ordet blev kød og tog bolig iblandt os. Det er det samme budskab. Men det er godt nok fortalt på en anden måde, ikke? Nogen kalder Johannes filosofisk. Det er jeg ikke helt sikker på, at han selv vil være så glad for. Men vi forstår godt, hvad meningen er, ikke også? Det er mere abstrakt. Lukas, han er den af evangelisterne med det kæmpe store hjerte. Altså, Lukas, hvis I vil læse, hvad der sker, når Jesus møder mennesker, der har det svært, eller mennesker, som på en eller anden måde sådan er lidt anderledes. Børn. Vil I læse om Jesus og børn, så skal I læse Lukas evangeliet. Der er mange flere børn i Lukas evangeliet. Kvinder. Lukas fortæller om mange flere kvinder end de andre. Lukas er også den, der bruger mange flere ord, altså glæde, følelser. Altså nogen kalder ham sådan karismatikeren i gåseøjne blandt evangelisterne, ikke også? Rigtig, rigtig meget. Så de er meget, meget forskellige. Og altså i sig selv er der jo et kæmpe evangelium her. Prøv lige at høre. Gud vil have budskabet om Jesus forkyndt af vidt forskellige mennesker. Og de skal ikke være ens. Han lader ikke lige alle 4 evangelister lige gå igennem sådan en skole, så de bliver ens. Han lader Matthæus holde lange prædikener. Det er godt for nogle af os, ikke? Han lader Markus undgå de lange prædikener. Det er også godt for nogen. Han lader Lukas være den type der, som man får et knus af, næsten inden man kender dem, ikke også? Og Johannes med hans abstrakte tankegang, ham kan Helligånden også godt bruge til at fortælle evangeliet om Jesus. Det er et virkelig stort evangelium, at vi har 4 forskellige mennesker, der forkynder evangeliet om Jesus. Og de får lov til at gøre det på hver deres måde. Men det er samme evangelium. Det er samme Jesus. Det er samme budskab. Men de får lov til at forkynde det på deres måde. Og nu skal vi se, hvordan Lukas gør det. For han gør det på en meget speciel måde. Prøv lige igen at lade os læse vers 12. Lukas fortæller, da Jesus nærmede sig byporten, se, der blev der båret en død ud, som var sin mors eneste søn, og hun var enke. Lag I mærke til det. Han kunne jo godt have nøjes med at sige, da Jesus nærmede sig byporten, se, der blev der båret en død ud. Det var nok. Så ved vi det, vi skal vide. Og så kunne han have fortalt, og Jesus gik hen og opvagte den døde. Men Lukas, han fortæller os noget ekstra, som egentlig ikke er nødvendigt ved første øjekast. Ikke også? Han siger, der blev båret en død ud. Altså, der kom sådan lidt
begravelsesoptog, nu kan vi se det for os, ikke også, med en flettet borger, der går nogle bærere, barfodet, og de bærer den. Og så siger Lukas, prøv lige at lægge mærke til hende, der går lige bag ved borgeren. Der går en kvinde. Og så fortæller Lukas også, at hun har en gang før gået ved sådan en begravelse, da hendes mand døde. Hun er enke. Det skal vi lige vide. Hende, der går der, den tunge gang ud til graven, hun har en gang før gået sådan en tung gang. Og nu gør hun det igen. Og den her gang er det hendes eneste søn. Først hendes mand, og nu hendes eneste søn. Alt det havde Lukas ikke behøvet at fortælle os. Men jeg tror, at det er forklaringen på, at Lukas har taget den her beretning med. Matthæus, Markus og Johannes har ikke taget den her beretning med. Vi kender den kun fra Lukas. Og jeg tror, det er fordi Lukas' store hjerte, det blev grebet, da han hørte om det her. Der var en enke, og hendes eneste søn var nu også død. Og Jesus møder hende. Og det rører Lukas, så han må fortælle det til os. Og tak og lov for det, at Helligånden brugte Lukas til at fortælle os det. Ellers havde vi ikke haft den her beretning. Så tak for det. Og så fortæller Lukas os det her, ikke også? Typisk ham. Her er en enke, et barn, der er død, et menneske, der sørger. Alle følelserne er her. Og Helligånden siger, Lukas, det må du godt tage med i evangeliet. Og så fortæller Lukas om det, Jesus gør. Og prøv at lægge mærke til, hvordan Lukas fortæller det. Det første, Lukas siger, det er i vers 13. Da Herren så hende. Kan I se, Jesus kommer med en hel gruppe mennesker, og der kommer et stort begravelsesoptog ud af Nain. Og midt i den der vrimmel af mennesker, bag ved Jesus og foran Jesus, så siger Lukas, Jesus så lige præcis hende, der gik der bag ved borgen. Herren så hende. Nu skal vi høre, hvad der sker, når Jesus ser et menneske, der lider og har det svært. Det er det første, Lukas han fortæller. Jesus ser hende. Det næste, han siger lige bagefter, der i vers 13, da han så hende, ynkedes han over hende. Altså blev grebet af medlidenhed, fik følelser godt. Det var ikke bare sådan, at Jesus han stillede sig op, og så han på det som man er tilskuer til et skuespil, eller tilskuer til en fodboldkamp, eller tilskuer til, at der har været løb i Klaksvik i dag, vel? Altså det er ikke den måde, Jesus så på det. Han så hende, og så rørte ham i hjertet. Det han så, det han ser, når han ser et menneske, der har det svært, det rører ham i hjertet. Og så fortsætter Lukas med at sige, hvad der så sker. Ikke? Det første er, han så, det andet er, han ynkedes, og så står der, og han sagde, græd ikke. Altså hvis vi møder et menneske, der har det svært, og så bare siger, ej, du skal ikke græde, altså så er det jo forfærdeligt. Altså det er overfladisk, det kan være et overgreb nærmest, ikke også? Men det er noget andet, når det er Jesus, der siger det. Så er det ord, der har vægt på en helt anden måde. Kære enke i Nain, nu skal du høre. Jeg giver dig en grund til at stoppe
din gråd. Græd ikke mere. Det er det tredje. Det fjerde, som Lukas fortæller os om, det er, at Jesus gik hen og rørte ved borgen. Jesus havde ikke det, vi på dansk kalder berøringsangst for et menneske, der har det svært. Altså, man holder sig lidt på afstand, ikke også? Hvad skal jeg sige? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg lader som om, jeg ikke har set hende. Jesus, han går direkte hen og rører. Og det er så ekstra stærkt, det skal vi ikke komme ind på her, men fordi det var noget med rituel urenhed, ikke også? Han går hen og rører. Han går direkte hen, der ved siden af kvinden, og rører ved borgeren. Og så det næste, fortæller Lukas, han gør, ikke også, det er, at bærerne stod stille, og Jesus sagde, unge mand, jeg siger dig, rejs dig op. Jesus griber direkte ind. Og selvom døde ikke kan høre, så kunne den unge mand ikke undgå at høre Jesus. Og han rejste sig op og blev levende. Og så siger Lukas faktisk én ting mere, Jesus gjorde, og det er stærkt. Har I lagt mærke til, hvad det sidste Jesus gør? I vers 15, der satte den døde sig op og begyndte at tale, og så står der, og Jesus gav ham til hans mor. Hold da op. Det er anden gang, hun fik sin søn i fødslen, og nu får hun ham igen af Jesus. Sikke dog en gave, Jesus giver den her sørgende enke. Her ser vi, hvad der sker, når Jesus møder et menneske, der har det svært. Gud bruger Israel og Nain og indbyggerne i Nain til at vise os, hvad der sker, når Jesus møder et lidende menneske. Og vi har faktisk en lignende beretning tidligere i Bibelen, nemlig hvis vi går hen i 2. Mosebog. Det vi lige har været inde om, da vi i sidste time så på 2. Mosebog, der hvor Gud kommer til Moses og siger, Moses, du skal gå til Farao, og du skal føre mit folk ud. Der i 2. Mosebog, kapitel 3. Prøv at høre her, hvad Gud han siger til Moses. Så sagde Herren, jeg har set mit folks lidelse i Egypten. Jeg har hørt deres klageskrig over slavefoderne. Jeg har lagt mig deres lidelser på sinde ind i mit hjerte. Derfor er jeg kommet for at frelse dem. Jeg har set, jeg har hørt, og det ligger inde i mit hjerte, siger Gud, og derfor griber jeg ind. Kan I se, det Jesus gjorde den dag ved Nain, det viser for os, hvad Gud har i sit hjerte, når han ser mennesker, der lider. Da han så Israels folk i det forfærdelige slaveri i Egypten. Det er præcis det samme. Jesus er Gud. Og derfor er det selvfølgelig også så utroligt stærkt, når den her beretning ender med, at de ikke bare siger, at en stor profet er fremstået iblandt os, men de siger, Gud har besøgt sit folk. Jesus var Gud, der besøgte sit folk. Gud skabte Israels folk for at bruge dem som redskab til at han kunne blive menneske og besøge den faldne verden.
Og på den måde, der viser han os, hvordan han er mod os. Når vi lider, så er der en, der ser det. Og ikke bare ser det, men det rører ham i hjertet. Med lidenhed med os. Og så siger han, græd ikke. Han siger også i den sidste bog i Bibelen, græd ikke længere, for Jesus er kommet. Vi er på vej mod endemålet, hvor alle tårer skal ophøre. Jesus rør ved os. Sådan er han. Og han bruger Israel til at vise os det. Se, hvor stor han er. Gud besøgte virkelig sit folk. Og det er et budskab til os. Her ser du et glimt ind i Guds hjerte. Også mod dig.